Det er stævnemødets time. Det er stævnemødets time. I en stor og gylden stime stryger lyset fra min lampe over haven, over hegnet, over langt, langt bort. Og det lokker, og det drager. Ja, det lokker, og det drager. Ved hans hjerte, det ham tager. Til hans kind, det blod, de ærer. Og med længselslyse blikke og med elskovsdrukne tanker iler frem han utålmodigt som en stormvind, som en bølge, som hans skygge, som ham selv. Og jeg glædes, og jeg ængstes, bliver rød og bliver bleg. Ganske stille vil jeg sidde. Jeg vil nynne, hvis jeg kunne, men jeg mangler næsten ånden. Ganske stille vil jeg sidde. Jeg vil stige på hans billede. Nu han kommer, kommer ikke. Nu han kommer, kommer ikke. Kommer ikke. Kommer ikke. Åh, hvor stille. Jeg fortvivler. Så, så, så. Jeg lærer af din skønhed, din elskov og min tro. Jeg lærer af din tro og min elskov. Hvis du vidste, hvor rig jeg var ved dig. Hvis du vidste.